Tilbage i 2001 åbnede Starmark dørene til, hvad der i dag er et af Danmarks bedst kendte bilhuse. Starmark ejes i dag af Einar Hessel. Udover den velkendte bygning ud til E45 ved Vejle, finder du også Starmark i Ishøj, Hørsholm og Aalborg, hvor vi tilsammen har Danmarks største udvalg af lettere brugte Mercedes-Benz. Vi har altid over 400 brugte biler på lager, og skulle vi mod forventning ikke have den på lager, som du lige søger, så har vi igennem årene opbygget et bredt netværk i udlandet blandt vores autoriserede Mercedes-kolleger, der gør det muligt at skaffe lige netop den bil, du ønsker. Langt størstedelen af vores biler stammer fra vores to ejere. Her har de fleste været anvendt som firmabiler, demobiler eller har kørt på en leasingkontrakt. Vi kender derfor historien på alle vores biler, og det giver dig en sikkerhed for, at service er overholdt og at bilen ikke tidligere har været trafikskadet. Kig forbi en af vores afdelinger rundt om i landet, hvor vores salgskonsulenter står klar til at give dig en ærlig og kyndig vejledning i valget af din nye bil. Vi ses!